I går, der kom en af vores naboer lige pludselig hen og ringede på døren, om jeg ikke lige kunne tænke mig at komme ud og hjælpe med at rejse en giraf. Der skulle være børnefødselsdag hjemme på vejen i dag, og de havde lånt Vestermarkskirkens hoppeborg, som vi kaldte Raffe, sådan en kæmpe stort. Jeg tror lige på det højeste stykke, at den kan få snuden til at være inde i det her rum. Og vi knoklede løs med at få sat den på plads, og da vi havde fået den ind i en have med meget møje besvær, fået pumpet den op, og nærmest havde følelsen af, at vi havde fået Tivoli hjemme i den gyde, hvor vi boede, så sagde jeg, nu skal jeg hjem og have kigget på den prædiken. Jamen, hvad skal du da tale om, sagde alle naboerne? Jamen, jeg skal tale om en tekst, som jeg synes faktisk er lidt speciel. Jeg har aldrig prædiket den før, og jeg har tænkt over den i ugevis og skrevet løs på den i ugevis. Og jeg synes ikke helt, jeg har fået det med, jeg gerne vil have med i den. Så jeg bliver nødt til at gå ind nu. Ej, men kan vi ikke hjælpe dig, sagde alle naboerne så? Kan vi så ikke hjælpe dig med at skrive din prædiken? Og så prøvede jeg at forklare, hvad det var, jeg skulle prædike over. Det havde de aldrig hørt om. Men de kunne godt se, at der var mange varianter i den. Og jeg sagde til dem, jeg tror, jeg helst vil skrive det selv. Nå, jamen det er næsten ærgerligt. Vi kan ikke engang komme hen og høre den, for vi skal jo have børnefødselsdag. Så hvis I ser den derude forskudt på den her livestream, så tak for hjælpen, eller tak for opfordringen til at hjælpe. Nu må vi se, om det her er en prædiken, som vil give mening. Jeg har aldrig talt over den før. Og nogle gange, så har det sådan, når jeg falder over et Guds ord, så bliver jeg hængende ved det, selvom det ikke falder nemt at oversætte og udlægge. Fordi der måske er noget i det, vi skal have fat i. Og det står i Lukas 7, vers 36-50, hvor en farisæer har indbudt Jesus til at komme og besøge sig. Der står her i vers 36 i Lukas kapitel 7. En af farisæerne indbød Jesus til at spise hos sig, og han gik ind til farisæerens hus og tog plads ved bordet. Nu var der en kvinde, som levede i synd i den by. Da hun fik at vide, at han satte til bords i farisæerens hus, gik hun derhen med en alabastkrukke fuld af olie. Stillede sig grædende bag ved hans fødder og begyndte at væde hans fødder med sine tårer og tørrede dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder og salvede dem med olien. Da farisæeren, som havde indbudt ham, så det, tænkte han ved sig selv, hvis den mand var en profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham. At der er en, der lever i synd? Jesus sagde da til ham, Simon, jeg har noget at sige dig. Han svarede, sig det, mester. En pengeudlåner havde to skyldnere. Den ene skyldte 500 denar, den anden 50. Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil så elske ham mest? Simon svarede, den han eftergav mest ved at tro. Jesus sagde, det har du ret i. Og vendt mod kvinden, sagde han til Simon, ser du denne kvinde? Jeg kom ind i dit hus. Du gav mig ikke vand til mine fødder, men hun har vædet mine fødder med sine tårer og tørret dem med sit hår. Du gav mig ikke noget kys, men hun er blevet ved med at kysse mine fødder, siden jeg kom herind. Du salvede ikke mit hoved med salve, men hun har salvet mine fødder med olie. Derfor siger jeg dig, hendes mange synder er tilgivet, siden hun har elsket meget. Den, der kun får lidt tilgivet, elsker kun lidt. Og han sagde til hende, dine synder er tilgivet. De andre ved bordet begyndte at tænke ved sig selv, hvem er han, som endog tilgiver synder? Men han sagde til kvinden, din tro har frelst dig, gå bort med fred. Nu har vi lige barnevelsignet. Og vi har også lige mens vi sang den lovsang før O store Gud, vi sang, så har vi også sat fokus på, at vi kan være kristne, som måske oplever, at børnene følger bare ikke med. De springer ikke på toget, og det kan være en stor smerte i vores liv, og også en skræk, når man får et barn. Tænk, hvis det ender sådan på den lange bane. Det er ikke noget, vi ønsker for nogen, eller heller ikke engang os selv. Jeg har sat en overskrift med den her tekst, som handler om dig og mig. Ikke om de andre, ikke om børnene, men om dig og mig. Og lad os i den her prædiken kigge indad og mærke efter. Overskriften har jeg kaldt, at have syndelid, syndenød, eller mangel på samme? Det er det store spørgsmål.
i et hvert individs liv. Har jeg syndenød, eller har jeg ikke syndenød? Vi møder en kvinde, som er absolut uønsket som gæst. Hun er ikke inviteret. Det er ikke sådan en gæst, man byder inden for dørene nødvendigvis. Der bliver tænkt tanker om, hvorfor er hun her? Jesus må da vide, hvem hun er. En fin gæst, en kendis, en personlighed oppe i tiden, som der bliver snakket meget lige i denne her konteksttid, hvor det her skal berette fra, er blevet inviteret ind til en farisæer, en lært farisæer. Simon hedder han. Og kendisen, det er Jesus Kristus, Guds søn himself. Der er altid prestige i at få en ind i sit hjem og spise. Der er altid en vis følelse af, hold da op, jeg fik besøg af den person, eller vedkommende takket ja til min invitation. Der kan være en vis stolthed forbundet med det. Rygtet er løbet stærkt. Jesus er gået ind til en jødisk farisæer. Og en kvinde, som vi formoder nok har et liv og en samvittighed, der gør, at hun nok ofte kravler langs med væggene og forsøger at virke ubemærket. Fordi der er skam i hendes liv. Der er synd, som de kalder hende. De kalder hende en synder. Hun vælger at gøre det, som få gør. Hun vælger at sige til sig selv, jeg er ikke inviteret, men jeg går hen til farisæeren. En synder, der går til farisæerens løftede pegefinger. Det gør man ikke så tit. Har man noget på samvittigheden, så går man ikke hen til den, der fælder dom over en, eller har noget at udsætte en for. Det er ikke der, man går hen. Men denne kvinde bevæger sig afsted. Og hendes måde at bevæge sig ind i det her selskab på, er jo noget, der støjer. Det er jo noget, der virkelig skaber opmærksomhed, og man gør sig sine tanker. Der er ikke noget, der er overladt til fantasien. Det er det, der gør den her prædiken svær at skrive. For de handlinger, der finder sted fra denne kvindes side med vores frelser, de larmer, de støjer. Man gør sig sine tanker. Hvad går det lige ud på det her? Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg godt, at du og jeg forstår Simons reaktion. Måske endnu bedre, end vi forstår slutningen på Jesu reaktion. Lige indtil lignelsen bliver lagt på bordet, der forstår vi, hov, vi der er troende, vi der er lærte, vi der har været med i flokken, i forsamlingen i mange år, vi kan blive udfordret på vores kristenliv. Nu var han jøde ham her, men lad os også tænke videre til os selv. Vi kan blive udfordret på vores egen vandring. Vi kan være så pæne og så selvsikre i vores Guds tro, i vores måde at følge Gud og hans bud og hans ord på, i efterlevelsen af ham, at vi bliver så selvfede og så selvsikre, at vi faktisk bliver dem, der bliver prædiket mere til, end den, vi synes, der skulle prædikes til. Amen. For kvinden her, alle har fokus på hendes CV, hendes straffeattest, alle pletterne på hendes liv. Og så er det den, der løfter pegefingeren, der bliver udfordret af Herren. Vi ved, at hun er en kvinde, der har levet et liv, hvor de i hvert fald to gange i teksten kalder hende en synder. Jeg tænker lidt på, om hun er sådan en, der i overført betydning måske har haft den røde lampe tændt lidt ofte i lokalmiljøet. En erotisk kvinde, som mænd har gået ned til, når de ikke fik nok hjemme, for at sige det på godt dansk. En, som støjer med sit nærvær og ikke ligefrem kaster glans over selskabets fine middag. Simon har i sit hoved selvfølgelig lyst til, at det hele skal tage sig godt ud, og det skal fungere. Og han har ikke lige brug for, at en synderinde, måske en prostitueret, træder uinviteret ind ad døren.
Hvordan sender man lige grimassen, hvis den lokale, som ingen ønsker at være kendt for, har været nede og besøge, træder ind i et selskab? Når frelseren er i huset. Ikke? Det er godt nok en mærkelig situation. Og så sidder man jo og tænker på, da hun begynder, hun går direkte hen til fødderne og går i gang med ting og sager. Og man kan ikke lade være med at sidde og tænke i sit hoved, når man læser det. Det har jeg tit tænkt, når jeg har læst det. Hvorfor i alverden stopper Jesus ikke kvinden? Fordi det larmer, det der foregår her. Og det larmer for selskabet, det hun har gang i. Simon er en lært farisæer, der vil egentlig gerne vil have en spændende snak over bordet. Nu ligger de ned i den tid. De sidder ikke til bord, som vi gør. De ligger ned, ligesom når vi er på picnic. Og så ligger vi mænd måske lidt på venstre arm og læner os op af dem, hvis vi ligger på tæppet. Og så stikker vi hænderne hen i det, der er inde i centrum af det her picnic-tæppe. Det, man putter i munden. Sådan spiste man på den her tid. Så derfor er det, at de her bare fødder, de ligger og stritter lidt. Og hun kan nemt komme til dem fra siden eller bagfra. Simon må have regnet med, at han nu får mulighed for at snakke med et menneske, han måske godt kan regne ud, og måske allerede ved, at han på mange måder er dybt uenig med. Findes der noget mere spændende, end at sætte sig ned og tage en spændende kaffesnak med et menneske, man godt ved, vi er ikke enige? Hvis man er indstillet på at prøve at forstå hinanden, så kan man faktisk udvikles og lære noget. Man kan også mange gange, og det er måske typisk for vi mennesker, ende med, at man smækker døren og siger, sikke en klaptorsk. Nu er jeg da i hvert fald blevet bekræftet i, at ham der Kristus, ham skal jeg ikke følge. For alt, hvad jeg har hørt over synagogen fra de andre farisæer osv., det blev bekræftet. Der kan godt have ligget en skjult dagsorden, en bagtanke med den her invitation, men det hele er sat godt op, og nu skal han have en hyggelig snak, noget han kan bruge til noget. Og så træder den lokale, som ingen tør at sige, de har været nede at besøge, ind ad døren. Det er virkelig drama i luften. Jesus er på det her tidspunkt jo meget kendt. Han har mange gange forundret den jødiske baggrund og de store ledere, han er omgivet af. Farisæer og alt muligt andet. Han har gang på gang undret dem. For hvad er det, Jesus igen og igen gør i de bibelske beretninger? Jo, han har øje for dem, som er udstødt i samfundet. Dem, som man ikke regner, dem man ser ned på og opfatter som syndere, som der bliver sagt. Det er dem, han gang på gang går ud og opsøger, eller de opsøger ham. Også når det koster, at man skal bide hovedet af al skam og ydmyge sig. Og så går de ind, og de optager hans tid og modtager frelsesvished og fred. Mennesker, der udmærket godt ved, at der er noget i dem, de har brug for at finde tilgivelse ved, og finde opmuntring ved frelseren. Og her er vi måske inde ved sagens kerne. At vi som mennesker kommer til vores Gud med åndelige behov, men der er forskellighed i vores koncentration omkring vores behov. Der er ikke noget, der tyder på, at Simon har det, der ligner syndserkendelse ved den her middag. Det er ikke derfor, han har inviteret ham. Hans tilværelse er centreret om det daglige, det sædvanlige, det han er opdraget med, det han kender. Den jødiske kultur, måden at nærme sig Gud på, som den jødiske tradition er, osv. osv. Vi registrerer også, og Jesus bemærker det også tydeligt, at han er vist kommet til at springe lidt let hen over det her med vaskebaljen og olie til fødderne. I en coronatid, hvor vi hele tiden spørger, har du husket at spritte? Og lad nu være med at give hånden, lad nu være med at kram osv., lad nu være med at komme for tæt. Nu har det varet længe med corona. Vi ved rigtig godt for os selv, at vi mere og mere begynder at slække på rammerne. Vi tager det lettere og lettere. Også selvom folk er kommet hjem fra udlandet på ferierejserne, og smitten meget let kan eksplodere igen. Der er visse udskrevne normer for, hvordan man skal begå sig, men de bliver brudt hele tiden nu, hvis man har øjnene åben. Og vi selv kommer også til det. Vi glemmer simpelthen, hvordan vi skal begå os, osv. osv.
Ved I hvad? Sådan kan vi også let komme til at gøre i mødet med ham, vi tror på. Vi slækker lidt på principperne, de sunde værdier, de sunde tanker om at gå midt på vejen. Jamen, ham der tror på Gud, og han har et stærkt vidnesbyrd hen i menigheden, han slækker på det der med skatten, sort arbejde osv., osv., snyder på de og de områder. Ham der, han gør det og det, og ham der har været sin kone utro, men har stadigvæk dit og dat, osv., osv. Ikke? Hvis han kan, hvis de kan, hvis så mange kan, så kan jeg også. Og inden vi ser os om, så bliver der en masse ting, vi alle sammen godt ved er dybt forkerte, men der er ikke nogen, der siger noget, fordi så er man jo dømmende osv. osv. Så tingene, de bliver bare forfladet, og langsomt, så smitter vi hinanden negativt. Vi glemmer måske at blive renset. Vi glemmer måske at få bedt. Vi glemmer måske at få læst. Vi glemmer måske at færdes i det inspirerende fællesskab, som vi måske til tider faktisk ikke synes er særlig inspirerende. Vi synes ikke, det giver os noget. Og vi forstår ikke, hvad tanken med det at være menighed er. For Simon er Jesus bare en spændende jøde, han kan diskutere med. Og der er helt sikkert en skjult dagsorden. Måske er han blevet sendt afsted af sit bagland for at få en klemme på Jesus. Noget, de kan bruge, når de senere vil få ham ned med nakken. Lad os ikke være naive. Lad os ikke tro, at Simon nødvendigvis var oprigtig søgende. Hvis Jesus var en profet, så måtte han da vide, hvad det her var for en kvinde, står der, at Simon tænkte. Og jeg har fået den tanke, at når Lukas kan beskrive, hvad Simon tænker, så siger det mig noget om, at man behøves ikke at formulere med sin mund, hvad man tænker, for at afsløre sine motiver. Du og jeg kan godt være klog nok til at tie stille med ting, vi ikke ønsker, andre skal vide, vi synes og mener. Men vores holdninger, dem kan vi ikke skjule. For de kommer til udtryk i den måde, vi lever på, den måde, vi opfører os på, vores attitude. Afsløres. Derfor kan Lukas skrive, hvad Simon måske tænkte. Fordi han afslører sig selv, bare på sin måde at være på. Og så er det, Jesus kommer med den her lignelse, som på en eller anden måde, fra at vi har siddet og undret os over alt det her, der foregår ved Jesu fødder, som synes meget støjende, pludselig parkerer vi lige det. Og så koncentrerer vi os om lignelsens budskab, for der føler vi os lige pludselig ramte. Eftergiv en gæld med forskel i, hvor lidt og hvor meget er det, vi hører om. Og Simon bliver bedt om at udlægge niveauet af taknemmeligheden og det at elske den, man skylder penge. Hvem af de to, den der havde skyldt meget, eller den der havde skyldt ikke så meget, hvem vil elske ham mest? Og så svarer han jo, som mennesker logisk vil svare, ja, den der har fået eftergivet mest, vil selvfølgelig elske ham mest, Jesus. Vil jeg tro, siger han. Det siger mig noget om, at når vi møder denne her kvinde, som alle kan blive enige om, at hun har meget på samvittigheden, når vi møder hende, set i forhold til den fine jødiske farisæer Simon, som færdes inden for murene og ved, hvordan man skal leve, kan rollehæftet udenad, ved, hvordan han skal agere og begå sig, der siger det mig, at i denne tekst, der får Lukas ført os ind i en tænkning, hvor vi møder to tilgange til frelseren. Vi møder to typer. Den første, som har inviteret, han er typen, der er meget overfladisk. Jeg har styr på det, typen. Jeg sidder godt i det. Det fungerer. Jeg har tjek på mit liv. Åndeligt set har jeg virkelig tjek på det. Den der meget selvsikre åndelighed. Jeg er et godt menneske. Og jeg har formået noget. Jeg har præsteret noget. Det er Simon. Den anden type, vi møder, det er kvinden, som er typen, der ved, jeg er fortabt uden Jesus. Det er hun typen. Jeg er fortabt uden Jesus typen. Og så kan man se i forhold til de her to personers tilgang til Kristus, så kan man spørge sig selv, hvor er jeg egentlig selv
i mit forhold til frelseren? Og vi må spørge os selv, hvorfor mister vi nogle gange meget, meget let den første kærlighed til Herren? Hvorfor kan vi vokse op i et miljø, i en kirkelig sammenhæng, Simon, i en jødisk sammenhæng? Vi ved rigtig meget om, hvad der står i Guds ord. Vi har fået børnebibler oversat og læst op, da vi var børn. Vi har været i børnekirker og søndagsskoler. Vi har været med på børnelejre, juniorlejre, teenagelejre, ungdomslejre. Vi har været på sommercamp. Vi har været på efterskoler. Vi har måske været på teenage-bibelskoler som alterner. Vi har været på højskole. Vi har måske været ude på en DTS, på outreach med UMO. Vi har været på alt muligt. Vi har færdes til mange ting. Vi kender rammerne, vi kender reglerne, vi kender troen ud i petitesserne. Og så alligevel er det sådan en type, der bliver sat på plads, da den lokale kvinde, ingen tør snakke om, træder ind ad døren. De peger penge, eller peger fingre af hende, men Jesus udfordrer religiøsiteten. Hey? Været med hele vejen. Oplevet mange ting. Været med i mange ting, ønsket at gøre mange ting, og så alligevel er det dem, der bliver sat til vægs. Det er da tankevækkende. Hun sætter jo i aktion, da hun mærker, Herren er i byen, Jesus er i byen, frelseren er her. Der er så meget skyld i mit liv. Nu går jeg simpelthen ind og får gjort min sag op med min Gud. Og så kan alle de hellige sidde og mene, hvad de vil. Og jeg ved godt, at de ser ned på mig. Jeg ved godt, at jeg har været med til at synde med nogle af dem måske. Måske nogle af jøderne har været nede og, han har sagt, konsultere hende om natten. Det ved vi ikke. Men hvorfor kender de hende så? Det kan jeg ikke lade være med at spørge om. Hvor kender man den lokale prostituerede fra, hvis ikke man ved, hvem hun er? Man må jo have kendt hende på en eller anden måde. Hun ved godt, at de kan sige, der er ikke adgang for dig her. Ud med dig. Vi vil ikke have dig ind. Du skal ikke komme og ødelægge vores families rygte osv. osv. Men hun går hjem med frelsesvished og fred. Og man har den der følelse af, de religiøse var de overhovedet vagte. Det er tak med hende i den her tekst. Og det er derfor, den er så svær at skrive. Fordi det er dig og mig, der kender Herren. Der lige får et wake up call, en lille opsang. Hvor man spørger sig selv, jamen Jesus, er jeg mere en livsnyder, der skjuler mig i dig, end en, der virkelig tror og tjener dig? Man kunne næsten sige, mere livsnyder end livsyder for Kristus. Ikke for at blive frelst, men for at udstråle, at vi er i Kristus og er elsket, og vi elsker ham. Det er så let at løfte pegefingeren. Og det er så let at pege fingre af hende, fordi hendes liv støjer. Mange gange, når vi møder mennesker, vi synes, der støjer, og som ligger, som de har ret, det kommer måske også af, du ligger, som du har ret, ikke? Det kommer måske også fra tanker omkring det, at leve et udsvævende liv. Mange gange, så kan vi fraskrive os vores ansvar og sige, du kan jo bare leve ligesom os, ikke? Du kan jo bare, ikke? Og så føler vi, at vi er frataget et hvert ansvar. Men vi glemmer bare, at menneskers fald ofte startede et helt andet sted. De startede ikke deres eget vilje til synd. De startede af vanskelige livsvilkår. De startede af måske hjem, hvor der ikke var meget kærlighed. Hvor der ikke var meget overskud. Hvor man måske slet ikke var ønsket. Apropos, mange mennesker bliver født uden at de var ønsket. De føler sig ikke ønsket af deres mor eller far. De føler, at de, når det var lige, jeg kom lige til, og jeg mærkede faktisk hele min barndom, at jeg ikke var elsket. At der var ikke overskud til mig. Og hvad sker så? Så finder man med famlen og søgen frem til en måde at leve på. Og den her kvinde har gang på gang måske ikke fundet et menneske, der elskede hende. Og derfor har hun fået alle disse frygtelige afvisninger. Det er så let at påpege og pege fingre.
Men vi må huske på, at mange mennesker ligger ned, fordi der er noget, de ikke har fået. Amen. Og du og jeg er sendt til at give dem det. Og skal vi være ærlige? Visse kvarterer i vort land ligger os fjernt. Visse folkeslag ligger os meget fjernt. Visse danskere med livsstile ligger os i Guds hus ekstremt fjernt, fordi vi kan ikke forholde os til den måde, de lever på, og vi løber skræmt væk. Og det er tankevækkende. Jesus bliver i det. Altså, prøv lige at tænke, hvad der skete. Skal jeg alligevel tegne billedet? En kvinde, den prostituerede, kommer ind, løsner sit hår, græder sine tårer, frustrationstårer, ned over hans fødder. Jesus har ikke fået vasket sine sure tæer og støvede ankler. Maria kom hjem fra stallen i går. Jeg sagde til hende, Maria, nu går du i bad, for du lugter jo som i rendesten på La Cancha i Bolivia. Jeg kunne mærke den der sødlige lugt af stald. Puha. Undskyld, Maria. Men jeg sagde så, gå i bad, så kan vi snakke sammen. Jeg hader den der svedende lugt, svede, når man sveder, hvor støvet klister op af armene. Hvis I havde været landmand, så kender I lugten. Det lugter som rendesten på La Cancha eller et andet land, hvor folk lever i landbruget. Puha. Det er det, vi må regne med, der kendetegnede scenen. Jesu fødder, for de bevæger sig på deres fødder. Og så kommer den prostituerede ind, græder sin dårlige samvittighedstårer og sit triste liv ned over hans fødder. Og løsner håret, det gør en jødisk kvinde ikke, hvis hun er anstændig. Og tør det. Og så begynder hun at kysse hans fødder. Og Jesus siger, hun har kysset hele tiden. Og du har ingenting gjort. Ikke? En erotisk kvinde. Ikke? Det er klart, at det støjer for en mandlig læser, når det er det, der er scenen. Og Kristus bliver i det. Han bliver ved i det. Han bliver ved med at tillade det. Og jeg tænker jo som en, der har vokset op inden for murene. Så stop det da. Det forstyrrer min bibellæsning. Det forstyrrer mit billede af Kristus. At han bare bliver i det. Men han bliver i det. Og det får mig til at tænke, at nogle gange, så skal vi ture og våge os ud i noget, som giver en masse forargelse, en masse dårlig snak og en masse forklaringsproblem. Fordi vi har vores sag i orden med Gud, og vi tør være derude, og vi tør risikere kritikken. Men ved vi tør blive derude, så bliver et menneske sat fri. Det kan ikke nytte noget, vi gemmer os i Blåhøj, bag murene, i vores kultur, og tænker, puha, det tør vi ikke. Der går vi ikke ud. Det må de unge gøre, de er jo så stærke. Vi bliver nødt til at ture bevæge os ud, ind bag hækken til naboen, og måske faktisk også over en lille cola, eller det var faktisk en Carlsberg, da de spurgte mig i går, skal vi ikke hjælpe dig med den prædiken? Jeg tog imod en Carlsberg. Herren tilgiver. Hvorfor i alverden skulle jeg drikke en Coca-Cola? Så bliver de jo bare bekræftet i deres fordomme. Jeg drak en Carlsberg. Jeg drak ikke to. Jeg drak ikke tre. Jeg gik hjem bagefter og skrev prædiken. Oven på en Carlsberg. En uges bøn og faste for en af præsterne i Betania-kirken. Sidder og skrev prædiken efter, han har drukket en Carlsberg, efter han har rejst en giraf op. Hvad skal det der blive til? Nej. At turde blive i ting og i situationer, og være et vidnesbyrd, og være med til at åbne døren og vejen for et menneske, alle fordømmer. Og alle kan blive enige om, Jesus sagde jo ikke, at det var i orden, det liv, hun havde levet. Han sagde jo ikke, at det er bare godt, vi glemmer bare det. Han vidste da godt, hun havde meget på samvittigheden, også socialt set med sine omgivelser. Men han kunne sagtens være i det, bevidst om, hvem han var, og give evangeliet videre. Kvinden havde sat i bevægelse. Spørgsmålet er, om vi husker at sætte i bevægelse os selv, eller om vi bare glemmer og lader som om alt er godt,
Middagen er fin, vi er blandt de fine, vi er blandt de frelste, og så lader vi tingene være og fraskriver et hvert ansvar. Simon har ikke meget sympati for den kvinde måske, fordi hun giver ham ikke noget. Hun pletter hans hus rygte. En kvinde, der lever af skam, hvad skal han med det? Det er da ikke hans tilværelse. Det er ikke hans miljø. Han ser et menneske, der rager ham så og så meget. Men hvad ser Jesus? Han ser en kvinde. Et gudvillet barn. Et elsket menneske, som uanset om det måtte føle sig uønsket af mennesker, er Gud velbehageligt ønsket og villet. Og man kan nogle gange sige til sig selv, hvordan kan du sige det, Gert? Jeg har aldrig følt mig elsket. Og så siger du, at Gud ville mit liv. Du vil ikke bytte for en million, hvis du vidste, hvad jeg har været igennem. Og så siger du, at dette menneske, det liv, jeg har haft, min opvækst, min traumatiske barndom, alle mine nedture, så siger du, at det var Gud ville. Og ved du hvad, jeg kan godt forstå, hvis du bliver vred og siger, at det giver ikke mening. Jeg kan godt forstå det. Jeg tror, vi alle sammen kan forstå det. Det er fordi, vi andre ikke har vist kærlighed og omsorg i mødekommenhed. Vi har været som Simon, i stedet for at være som Kristus, der bliver i det, og bliver ved med at forsøge at vinde et menneske, som tydeligvis viser et behov. Jeg angriber intellektet lidt her. Jeg har ikke noget imod intellektet. Men hvis Simon er en højt lært, så kan jeg lige se scenen for mig. Åh, hvor bliver det dejligt, at jeg skal sidde der og diskutere med en, der er på niveau. Ja, ikke? Og så skete det, der skete. Nogle gange, så kan vi være så kloge, så kan vi være så... Jamen, jeg færdes kun med dem, der overgår mig selv. Men folk, der ligger lavere end mig selv, dem ser jeg ikke. Du skal være så uddannet, så educated, hvis du skal have fællesskab med mig. Hvad er det for noget pjat? Vi er blevet så glade for, at vi skal have alle mulige doktorafhandlinger. Da jeg kom hjem fra Norge og havde læst til præst, og Marie også havde, så var de så begejstrede for os, fordi vi havde en uddannelse. Leif Petersen, min gamle ungdomsleder, han havde ikke engang en bachelor i teologi, da han var ansat på højskolen. Dengang. Nu er han rektor. Nu har han fået master og alt muligt. Men han kiggede op, du skal da op og undervise på højskolen. Du har jo BA i teologi. Ja, det lyder så flot, sagde han. Det lyder så flot. Ved I, hvad det vigtigste er? Det er der Jesus fokus? Er der begejstring i Herren? Tag alle de doktorgrader, du vil. Du kan ikke bruge til noget som helst, hvis ikke der er liv. Og vi er så dumme nogle gange, at vi tror, at hvis bare vi får nogle præster, der er så uddannet, så er vi en sund menighed velværdig. Hvis ikke de har omsorg for mennesker, hvis ikke de ser mennesker som denne kvinde, der støjer og kan tåle at være sammen med dem, smider eksamensbeviserne langt væk. Gud kan ikke bruge det til noget. Men det lyder godt. Det er bare for en nar fjenden. Det lyder godt, men det kan ikke bruges til noget som helst. Var der nogen, der sagde sandt? Tak. Tak. Er en, der er uddannet. Jeg blev pålagt det. Jeg gad slet ikke. Jeg blev pålagt det. Jeg spoler fremad. Alabastkrukken. Den støjede. Hvorfor havde hun den med? Det her har jeg stjålet for en anden, der har reflekteret den her prædikens tekst. Og jeg synes, det er en skarp god iagttagelse. Nogen har tænkt den tanke, at hun var så sølle i sit eget selvbillede, at hun var nødt til at tage noget med til Kristus, der lå uden for hendes eget liv. Og der kommer hun altså med den her alabaskrukke. Nogle gange så føler vi ikke, at vi er noget. Nogle gange føler vi ikke, at vi os selv har noget at give. Og har vi haft et liv, hvor vi er blevet talt nedsættende til altid, hvordan skulle vi så kunne finde kræfter til at tro, at vi kunne give noget af værdi? Men den her kvinde går ind og tager en dyr alabaskrukke. Noget, en alabaskrukke betyder vel egentlig marmor i den tid. Så,
jeg ved ikke, hvad man kalder det. Det var vel en slags marmor. Og så giver hun det. Noget for hende meget dyrebart. Noget, som alle ser på som noget meget dyrebart. At give det dyreste, du har, det viser også, at du virkelig vil. Hvad er det dyreste, du har? Det er ikke dit hus. Det er ikke dine penge. Det dyreste, du har, det er måske det, der optager dig. Din tid. Det, der stjæler dit fokus på Kristus. Ved I hvad, nogle gange er der noget, vi må give fra os, for ikke at miste Kristus. Der er noget, vi må slippe. For at kunne modtage og kunne give, så er der noget, vi må lægge fra os. Hun har afleveret en albastkrukke. Jamen Gert, jeg ved godt, jeg skal omvende mig fra det og det, og jeg har været til forbøn fra det og det. Jeg har skammet mig i fortrolighed, i overvis over det og det. Du kan rense forbøn lige så mange gange, du vil. Hvis du er fanget, så kan du ikke slippe det. Du kan ikke lægge noget fra dig, hvis du er fanget. Kvinden her var fanget. Hun var nødt til at gå hen og blive løst af frelseren. Og vi er nødt til at sige til os selv, jeg vil slippe det her. Min ladhed, min ligegyldighed, min mangel på vilje til at interessere mig for medmennesker, der ikke er i klasse med mig selv. Jeg må omvende mig. Jeg må ville gå ud. Jeg må ville bruge tid med naboen. Også selvom han spørger, om jeg vil have en Carlsberg. Og det plejer vi jo ikke lige at gøre. Du må ville gå ud over ting fast i troen. Vi kan så let være de gamle kristne, inklusive mig selv, der har siddet der altid og har lært, hvordan vi skal være. Men hvor det ikke fører til noget med vores omgivelser. Vi har stil, men ikke kærlighed. Vi har kultur, men vi har ikke Jesuskultur, måske. Den her eftergivelse, som i lignelsen kommer frem, er jo et udtryk for Guds nåde. Både den, der har meget på samvittigheden, og den, der ikke har så meget på samvittigheden. Eftergivelsen er givet til os, venner. Om du har meget dårlig samvittighed, eller du ikke har så meget dårlig samvittighed. Herren ønsker, at du skal være i ham frelst af noget. Amen. Vi går ind mod en afslutning nu her. Kvinden her blev frikendt. Lysene brændte ud. Folk gik hjem. Middagen var slut. Hvad havde den gjort ved Simon, som havde taget initiativet? Han ville gerne bryste sig ved at være den fine jøde farisæeren. Han ville gerne have en god teologisk diskussion. Han ville måske gerne lægge arm med Jesus. Men den, som blev sat til vægs og i rettesæt, det var initiativtageren. Som måske havde håbet, at han kunne vinde noget på det her. Han sad tilbage. Den prostituerede gik frelst hjem fra selskabet. Hun havde ikke engang været inviteret. Hvad sidder tilbage i Simon, da lysene er brændt ud, og fadene er tømt og ryddet op? Faldt han på omvendelsens knæ? Lå han ved natlampen inde ved sengen og fandt den støde bibel frem af natbordets skab, åbnede den og begyndte at læse i den. Begyndte han at udvikle sin tro og tage imod fornyelsen i Kristus, for Kristus var fornyelsen i troen på Gud. Ændrede han indstilling til det fællesskab, han altid havde været en del af, og indså, at selv der kan vi være på gale vej. Vi kan have kulturer, som Gud vil udfordre. Skal vi rejse os op?
Kære venner, jeg har ligesom Liam siddet bag sådan nogle trommer, siden jeg var 12 år. Jeg har været vant til, siden jeg var på hans alder, måske lidt yngre. Når jeg gik hen i kirken, så blev der sagt tak for det, jeg havde været med til at medvirke med. Det gjorde et stærkt indtryk første gang som 12-årig, at folk kom, ældre mennesker, der syntes, jeg spillede for højt, de kom og sagde tak. Det gjorde et stærkt indtryk. Jeg har været med i klubben, siden jeg var 12 år. Jeg har kommet der, siden jeg blev båret ind, ligesom den lille pige, vi før velsignede. Vi kan så let kulturelt set være med i foreningen og i klubben. Og så har vi ikke vækkelse herinde. Og jeg må spørge mig selv, når jeg stiller mig op i en menighedssammenhæng, og jeg har arbejdet mange steder i det her land. Er jeg fyldt af Gud? Eller render jeg bare efter rygklapper i det beskyttede kirkelige miljø? Forstår du, hvad jeg mener? Hvor alle siger, åh, du er så salvet, og du har så meget, og du er også fræk, men vi synes egentlig, det er meget rart, at nogen, der er fræk. Og sådan. Der, hele mit liv har jeg været i miljøet. Og jeg må spørge mig selv, når jeg sidder og skriver den her prædiken. Herre, er det mig, der går ind til natbordet og siger, Herre, tilgiv mig, for jeg lever ikke nok i dig. Vi har lige bedt for børn, der ikke vil tro på Jesus. Hvad så de i os som forældre? Hvad så de i det kristne fællesskab? Så de levende kristne? Eller så de mennesker, der havde kultur? Og fraskrev sig et ansvar for alle de derude. For det var så komplekst. Skal vi indvie os for Herren? Far, tak for dette spark bag i, som du giver i den her tekst. Og Herre, du gør det ikke, fordi du ønsker at slå os i hovedet. Du gør det for at trække kridtbanen op og sige, jeg har eftergivet jer. Så følg mig. Så dæk jer i mig. Så elsk mig. Lev i mig. Fyld jer af mig. Og her er foran en ny sæson, hvor vi skal i gang med mange ting. Og hvor vi også er udfordret corona. Herre, væk os. Lad denne her skolesæson blive en levende sæson i Blåhøj og her på egnen. Hvor mennesker oplever dig på en ny måde. Med fornyet kærlighed. Jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Givet du var kold eller varm. Men fordi du er lunken ved at udspy dig min mund. Herre, det ord, vi kender det. Væk os, Herre. Væk os, Herre. Må denne sæson, mens vores børn går til aktiviteter i dit hus, må det blive en levende sæson. Må de blive fyldt af dig. Må de elske dig. Må de ikke være som Simon, der bare er i kulturen. Og tror, han har det godt med dig, men den, som har et miserabelt liv, går frelst hjem. Men Simon hører vi ikke blive frelst. Åh, Herre, væk os. Væk os, Herre. Rejs os op på ny. Og alle os, der har været med, siden vi var små, Herre. Hold os levende, Herre. Hjælp os at ville holde os levende. Hjælp os at færdes i dit nærvær. Og åbne os for dig igen og igen. Lad os ikke ligge og sove, Herre, men lad os være klar og motiveret. Må der være olie på vores lampe, Herre. Velsign dit fællesskab. Velsign din menighed. Velsign din kirke. Amen. Amen.